Jamen, jeg tænkte, det var dog vildt. Vibeke Beckett fra Forborg fik sig nået en overraskelse i søndags, da hun kiggede ud i baghaven. Og hjorten stod lige hernede. På den anden side af ligusterhækken kunne hun nemlig kigge direkte ind i øjnene på en af de omtalte muntjakhjorte. Det var jo et fantastisk tilfælde at se den her. Vibeke Beckett havde faktisk lige hørt om den i radioen på en køretur hjem til Forborg. Og da jeg så kommer hjem, så går jeg ud på terrassen for at tage mig en kop kaffe. Og så ser jeg, at hjorten står nede på den store fælles plæne ned mod vandet. Og så går jagten ellers ind på den lille hurtigløbere. Den løb hele vejen herhen af Strandtoften. Og så kunne den jo ikke komme videre. Så var der en lukket garage. Og så piskede den ind i haven her. Og så blev den helt perpleks. Og løb udenom hegnet der, og så forsvandt den. Så kunne jeg ikke se den mere. Bevæbnet, ikke med et gevær, men med en mobiltelefon, nåede hun lige at forevige den hurtige gæst. Men selvom det er fascinerende med en sjælden muntjakhjort i et stille sydfynsk villakvarter, så er den faktisk en dårlig nyhed for naturen på vore kanter. Sådan lyder det fra en seniorforsker. Den har et stærkt potentiale til at blive sætte kraftigt indtryk, eller aftryk på biodiversiteten i Danmark. Muntjakhjorten er nemlig et sultent væsen. Jamen, den er det, man kalder en altæder, en omnivor, som spiser både planter og dyr. Man ved ikke, om der er en eller flere. Til gengæld ved man godt, hvorfor den er at finde i den fynske natur. Den er jo sluppet ud af en indhegning på Sydfyn. Og selvom der kun skulle være én muntjakhjort, der er fri, så kan den hurtigt blive til mange. Den har en meget høj reproduktionsrate, det vil sige, at den kan få rigtig mange unger. Er ikke bundet til en bestemt ynglesæson, så potentialerne for, at de bliver mange, er uhyggeligt store.